menneskekender, der kan jeg se, at altså det her det er en af de situationer, hvor minus gange minus, det giver noget frygteligt rod i virkeligheden. Så det er. Og jeg er også nødt til at bede om ikke at klappe med, for jeg er også sindssygt dårlig til rytme. Der er nogle gange, når jeg går i gang med det her, jeg kan se, at publikum er så lidt, det hjælper vi ham lige i mål med det her. Men det stresser mig altså rigtig meget. Det er jeg nødt til lige at bede om ikke at gøre. Og og vi har, jeg vil godt være I var glade for at have fået ekstra øl dernede, og tænkte, okay, vi skal have mere. Men, og I kan ikke nå at gå, for vi har låst dørene, så der er ikke, der er ikke noget at gøre. Yes, den kommer her. Det er en sang, der handler om de regler, der ligesom er i krig. Og den hedder, når du skal i krig. Nå. Vi skal lige i gang. Ja. Jeg skal lige ramme den først, for jeg skal lige ind i den. Også fordi jeg ved godt, hvor åndssvagt det her instrument er. Det er jo ikke sådan, jeg sidder og tænker, nej, jeg kunne spille guitar. Det er jo det, jeg tænker. En hel del af jer sidder og tænker, har du fundet en guitar af din størrelse eller hvad? Det er også bare navnet er åndssvagt. Ukulele. Altså det der med, at der er 2 le'er til sidst. Ukulele. Det kunne bare hedde en ukulele. Men så dem, der har fundet på navnet, har synes det lyder åndssvagt, så har de sat ekstra le på, som om det gør det bedre. Vi siger jo heller ikke en banjojo. Altså det er... Men mindre man er fra Fyn, så siger man faktisk banjojo. Hvad hedder det? Og det der jo er lidt skuffende, ikke? Det er, at nu har jeg lavet det her show nogle gange, og det er sådan lidt forskelligt, hvad det er, folk kan huske efter showet. Og nogen kan huske den her joke, og andre kan huske den her joke og sådan noget. Og det, der er lidt smule skuffende, både for mig, men også for jer faktisk, det er, banjojo-joken, den kan I alle sammen huske. Ja, men det kan jeg godt fortælle, det er ikke kun for jer, at I sidder og tænker det, men det er jo skuffende for mig, men det er også for jer. I ender med at skulle på arbejde på et eller andet tidspunkt, og folk siger, hvordan var det der stand-up? Jamen det var, det var, altså, ja, man siger jo ikke en banjojo i hvert fald. Det er der vi er. Det bliver håbløst. Altså, den kan jeg altså. Nå, okay, den kommer her nu. Og den, yes. Og i virkeligheden grunden til, at jeg... og der kunne jeg også godt høre, hvilken alder min publikum har, fordi der er en hel flok, der sidder og tænker, det er en dårlig Niels Hausgaard-parodi, det der. Kommer han nogensinde ved, at han står bare og stemmer. Så har han svinde. Nej, hvad hedder det? Grunden til, at jeg har den her ukulele, det er fordi, at jeg har ikke altid været kun stand-up-komiker. Jeg har også på et tidspunkt arbejdet som lærer. Og så var stand-up, det var jo så ligesom min hobby. Og det der så sker, det er på et tidspunkt, så dropper jeg at være lærer, og så er jeg fuldtidskomiker. Men så sker der jo det, at jeg tager min hobby og gør den til mit arbejde. Og hvad sker der så? Så mister man jo sin hobby. Og en mand uden en hobby er irriterende. Der var du hurtigt til at sige ja. Det er rigtigt, fordi det er et citat fra min kone. Og det er ikke ramt gajolæskerne endnu, men det har der potentiale, vil jeg sige. Så det der sker, det er, at en dag, jeg har fødselsdag, der kommer hun med den her og siger, så spil, hyg dig! Nå, okay. Og så sagde hun, så kan du ligesom have det her som din hobby, og så kan du ligesom nyde det. Og mange af mine stand-up-kollegaer var faktisk også sådan, hvor dejligt mand, så har du en hobby igen, hvor lækkert for dig mand. Så skal du bare nyde det og slappe af og have frihed i det, når du spiller og sådan noget. Og det eneste, der er vigtigt, det er så, at du ikke kommer til at tage den med på, i scenen. Fordi og så er det hele ødelagt igen. Så det er, ja, men så står vi her. Nå, nu kommer der en sang, som, ja. Og okay, lige den sidste ting, det er, at det er fordi, at folk siger, det er en meget fin sang, men lige det sidste omkvæd, der kunne den godt lige mangle lidt pep. Men jeg har jo bedt jer om ikke at klappe med. Og det, så mangler den lige lidt. Og det jeg har, det er, jeg har et restlæg, og jeg har lovet ikke at spørge det her bord, men kunne du være... Ja, så du, der var du hurtigt til at give videre, eller hvad? Hun har heller ingen rytme. Nej. Hun har heller ingen rytme. Endnu mere ked af det, hvis Nå, okay. Jeg havde ellers lige spottet, hvor jeg tænkte, det kunne godt være... Der er bedre succesret. Hvad er du til hverdag? Hvad er din rytmiske baggrund? Min rytmiske baggrund er fuldstændig ikke eksisterende, men hun arbejder som kirkesanger.
Nå, okay, ja, godt givet videre, og også hurtigt til bare at sige, det skal jeg ikke have noget med at gøre det der. Dejligt, hvad laver du til hverdag ellers? Sådan noget kræver noget, men det er sådan noget med at sidde og tegne og male, så det er ikke. Jeg har aldrig set nogen padle så langt som altså, virkelig bare, jeg skal bare overhovedet ikke. Hvad for noget kræver noget? Men jeg sidder og maler figurer og sådan noget, og laver sådan noget YouTube-videoer. Jeg tænkte, at vi kunne gå lidt i stå over det. Ja. meget betænksom publikum. Lad være at spørge ind. Kommer aldrig videre herfra. Også bare... Det er få situationer, hvor man tænker, kirkesanger er faktisk et step op fra, hvad jeg laver. Altså, men du er kirkesanger? Ja, jeg får sådan nogle her i Professional. Nå, ja, så er det godt, Og så markerer du lige, jeg ved hvordan sådan en her virker. Du vil kunne filme det til YouTube med. Laver du kreavideoer? Du laver kreavideoer til YouTube simpelthen? Nå, hvor dejligt. Hvad hedder du på YouTube? Dyson Demons. Okay, fair. Men altså uden rytme. Nå, men så skynder vi os at give det videre til. Du skal bare vide, jeg har simpelthen haft så mange helt håbløse mennesker til at spille det der rytme, og jeg har aldrig oplevet nogen give fortabt fra starten af. Så det kan jeg egentlig godt lide, at det der med, at du bare siger det der overhovedet. Har du ikke, altså på et eller andet tidspunkt haft musik i folkeskolen eller sådan noget? Jo, det var ikke nogen succes. Nå, det var... Okay, der er du simpelthen blevet smidt ud i... Ja. Jeg bliver sådan lidt rasende over det, så jeg bliver nødt til at gå. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke tilbyde Nu er vi igen hen i, det er for din skyld, jeg ikke spiller det her æg. Du kommer til skade. Okay, jamen så og du er og du siger du bruger det i professionelt. Nå, okay. Jeg har været i kirke, men det er sjældent. Jeg har ikke oplevet, at kirkesangeren lige siger godt, så op al den ting, som... Nå, okay, ja, det kunne da egentlig godt være, at det kunne et eller andet. Er du altså som fuldtids kirkesanger eller hvad, og så har du... Kirkekultur? Yes, okay, så har du også noget legestue ved siden af. Og så ved du også godt, altså, så ved du også godt, at ægget det er det, man giver til børn, der bare forstyrrer. Perfekt. Hvad hedder det? Det var også derfor, jeg prøvede. Okay, nå, men så, hvad hedder det? Så er det jo perfekt. Det er bare på sidste omkvæd, der jeg nikker dig lige ind, og så... Ja. Og hvis du er dårlig, så nikker jeg dig ud igen. Og nu, hvad hedder du? Tenna. Godt. Så Tenna er nu rytmeansvarlig. Jeg skal ikke have noget af det. Nå, skulle vi ikke en sang, der handler om de regler, der er i krig? Og ja, Tenna. Når du skal i krig, skal du være ordentlig. Man kan godt være sød og rar, når man dræber et barns far. Ja, hvad hedder det? Noget af den feedback, jeg har fået, er også, at sangen er lige til den grove side. Og det er jo der, hvor jeg tænkte, så er det måske meget godt, at vi lige er to om at dele ansvaret for det. Så hvis nogen af jer sidder og tænker, det er meget ubehageligt, så er Tenna altså halvdelen af ansvaret, og hun er kirkekultur med på hverdagen. Ja, det er slet ikke særlig svært. Bare følg de regler her, så bliver verden helt perfekt, når du dræber med respekt. Skal du begå et folkemord, skal du stadig huske at ringe hjem til din mor. Og tage folks internet er det værste du kan gøre. Næste efter at spille den her sang for folk der kan høre. Mod fjenden virker håndgranater nok bedst, men husk ingen overhåndskast. Og en soldat med et hvidt flag, der bliver skudt, han har altså en rigtig skidt dag. Så husk det, når du skyder og sårer en person. Så er det dit problem, så brug en ekstra patron. Den er også noget af det. Kemiske våben er en skidt idé, hvis du har glemt dit billede-idé. Du må ikke snyde med et valg, eller løbe i en svømmehal.
Alarm i biografen er forbudt, og det er også brugfarligt krudt. Lad være at tale i munden på folk, og fuck da dem, hvis de har brug for en tolk. Nu. Når du skal i krig, ja, skal du være ordentlig. Du må godt bruge deres rådhus, men kun hvis du først har slået en globus. Du må selvfølgelig ikke bruge tvang, ligesom vi troede, vi skulle se noget stand-up, men endte med en sang. Og det vigtigste, vi skal vide, det er bare, at dem, der tager beslutningerne, må aldrig selv komme i far. Det er den,